Du har deltaget i efterhånden en lang stribe af forskellige reality-tv-programmer. Ja, jeg har faktisk verdensrekord i at deltage i det. Jamen, det er åndssvagt, men jeg har lavet tv i 3 år her, 1. oktober, og der var en fra Californien, som var med i 16 shows, og jeg har lavet 19 shows på 3 år. Jamen, det er åndssvagt. En syngende karate-danser, som især er med i starten, og så er det igen slutningen i filmen. Han forsøger desperat at komme ind for at ligesom penge an og opnå en position, altså en social opstigning. Hvordan er det lykkedes for dig at byde dig så godt fast? Altså ham der prøver at ligne Jean-Claude Van Damme og står og laver rollespil i haven og sådan noget karate. Altså der er nogen, der har det, og nogen, der ikke har det. Altså han skal måske lave noget andet end... jeg tror det er meget med, at jeg prøvede at lave noget nyt, som Danmark ikke har set før. Og så... Altså, da jeg først kom på skærmen, så tænkte folk bare, altså, what the fuck. Og så selvfølgelig spiller man også en rolle til dels, når man laver tv, men jeg tror bare ikke, Danmark har set det før, og så, blev det bare et hit, og nu tjener jeg penge på det, så det er glad for.